Nhân danh Thiên Chúa Cha và Thiên Chúa Con và Thiên Chúa Thánh Thần. Amen. Lạy Thiên Chúa tình yêu toàn năng, là Cha yêu thương chúng con vô bờ, xin Cha thương xót tha thứ tội lỗi cho chúng con. Chúng con cảm tạ Cha đã tha thứ nhiều tội lỗi cho chúng con. Xin Cha ban cho chúng con lòng ăn năn thống hối tội lỗi thâm sâu liên lụy và lòng kính yêu Cha mỗi ngày một hơn. Chúng con tạ ơn Cha. Ngợi khen Đức Chúa Giêsu Kitô. Tạ ơn Chúa. Hân hoan chào mừng toàn thể anh chị em trên thế giới quay trở lại với lòng sùng kính máu châu báu cực thánh Đức Chúa Giêsu Kitô. Kính thưa anh chị em, vâng lệnh Thiên Chúa, chúng con xin chia sẻ với toàn thể anh chị em trên thế giới. Bài viết là tác phẩm Đây là tiếng nói hội thánh chân chính của Thiên Chúa. Tác giả là Maria Phêrô, Gioan, Hồng Nhu, Phạm Văn Lực, nô lệ tình yêu của Thiên Chúa, cũng là Mai-sen của Đức Mẹ và Phêrô II của Đức Chúa Giêsu. Hôm nay ngày 26 tháng 8 năm 2023, chúng con xin chia sẻ với toàn thể anh chị em trên thế giới phiên bản tiếng Đan Mạch phần thứ nhất. Trân trọng kính mời toàn thể anh chị em trên thế giới hãy lắng nghe. Left note translated from Vietnamese to Danish. www.onlineboktranslator.com 1 million translated from Vietnamese to Danish. www.onlineboktranslator.com Dette er den vidende kirkes stemme. Guds sande kirke. Forfatter Maria Peter John Hong. Fanlitteratur. Slave kærlighed til Gud. Udgivet 07/2023. Forord. Messe har været af djævlen siden 21. juni 2017. Fordi pave Frans er djævelens pave, som Gud profeterede for os for tusinder af år siden i Daniels bog, og fordi det er så vigtigt, må Gud gentage det igen i Apokalypsebogen. Punktum. Det betyder, at kirken nu er en falsk kirke. Se titlerne på følgende videoer af litteraturpræsten Mary Peter, True Church of Fake Church, True Church of God i Vietnam. Prædikeren 17 af Gud Fader til menneskeheden meddelelsen og 16 dateret 01/08/2020. Pave Frans er djævelens pave. Det krævede, at dejen til messerne blev sendt fra Rom til andre steder, fordi den har blandet urenheder i melet og sang djævelens mantra, så lægfolket, der var faret vild, ingen respekt for Gud og adlød det, beder til hans vilje af djævelens pave, så vil sådanne mennesker blive holdt af onde ånder for evigt i fejltagelser. Ingen tilbagevenden og bliver nødt til at gå af helvede til med det. Jesus gav et budskab til kirken gennem sin profet om at undervise om dette og det fokus, der blev annonceret i encyklika 16. Mantraets skrifter er moderens majsen, faktisk Peter 2 af Jesus. Venligst alle lytte for at indse sandheden og indse, hvad Guds vilje vil have os til at gøre. Mange tak. Det 17. Edikt af Gud Fader til menneskeheden meddelelsen og 16 dateret 01/08/2020. Det komplette sæt af budskaber fra Gud og Guds mor. Tang Loren læser, alle de tilstedeværende ved messerne er fortabt. Den sande Guds kirke i Vietnam. Sand kirke og falsk kirke. Jesus lærer, punktum, men i endetiden, men hvis tiden er inde, må den genopdrage præsteskabet fra oven. Jesus sagde, punktum, men tiden er ved at være slut, men hvis tiden er inde, må den genopdrage præsterne. Lad os vidne i dag,
Åbenbaring i treenighedens mysterium del 3. Åbenbaring i treenigheden del 2. Åbenbaring i treenigheden del 1. Jeg har droppet Vatikanet, og jeg vil vise verden, hvilken af min sande kirkeonkel Lykke af Peter 2, der lærer dig at fortælle det til troen. Indvig verden til Guds mors ubesmittede hjerte at tale i tunger er rundt på 55 dage ændres alt fra amerikanske dollars, så info mig venligst hele verden om min uretfærdighed del 1, så info mig venligst hele verden om min uretfærdighed del 2. Onkel Lykke svarede dig, del 1. Onkel Lykke svarede dig, del 2. Vær opmærksom på at svare med del 3. Vær opmærksom på at svare kongens nevø del 4. Svar mig venligst med taleret stemme i slutningen af del 2. Venligst svar mig sidste gang højtaleren er blevet opdateret. Hvem har modet til at rette Bibelen? Miraklet med Guds moder blinkede med de vietnamesiske pilgrimme, den sande kirke og den falske kirke. Den sande kirkes stemme 1 svarer der på den gode nyhed om Bibelen, der lærer tilbedelsen af Guds mor at tale med Jomfru Maria. Del 3 at tale med Jomfru Maria. Del 2 tal med Jomfru Maria. Jesus lærte at adlyde Peter. Hellige hele menneskeheden til kærligheden til Jesu og mors 2 hellige hjerter. Vær opmærksom på at lære mig le har del 9. Kraften til at lære børnebørn le har del 7. Vær opmærksom på at lære dine børnebørn del 8. Det ydmyge kors opstandelse søndag ægte kryds. Kærlighedskors perfekt kryds. Van Lykke svarede den retskaffende onkel at modstå den hellige ånd vil ikke blive tilgivet i det eller det næste liv, så inden for mig hele verden om min klage. Del 1 Pave Frans er det andet dyr. 13:11. Miraklet med statuen af Herren Jesus sagde, at Vietnam erstattede det jødiske folk i havet. Del 1. Kapitel 1. 5. Mosebog 7, 21-22. 21. Jeg blev ved med at se, så førte hornet krig mod de hellige og overvandt dem. 22. Indtil den ældste kommer, og dommen er givet til den højestes hellige, og tiden er kommet, da de hellige skal få deres eget kongerige. Åbenbaringen 1, 3, 5, 1, 1, 5 og gav ham en højlydt og blasfemisk mund, og gav ham magt i 42 måneder. 6. Og han oplod sin mund for at spotte Gud, i det han spottede hans navn og hans bolig og yder i himlen. 7. Og tillod det at føre krig mod de hellige og overvinde dem, og har givet dem myndighed over alle klaner, folk, sprog og nationer. 8. Og alle jordens indbyggere skulle tilbede det, enhver, som ikke fra verdens grundlæggelse er skrevet i livets bog om lammens, som blev slagtet. 9. De, der har ører, hør. 10. Skal i fængsel, gå i fængsel, den, der vil dø for sværdet, vil dø for sværdet. De helliges udholdenhed og trofasthed er der. Andet udyr. 11. Og jeg så et andet dyr stige op af jorden. Den har 2 horn som et lam, og den taler som en drage. Betydning, og det var tilladt at føre krig med de hellige og overvinde dem, betyder alle præster, biskop, pave, kardinaler besejres af djævlen. 10. De har ingen kærlighed til Gud, men elsk kun dig selv, så fuldstændig besejret er der ingen, der er mere værdig til at tilbyde ren messe til treenigheden. Dette er den tid, hvor djævlen tager tronen, og det er djævelens pave Frans. Dette er tidspunktet, hvor de hellige skal bevise deres troskab mod deres guddommelige kærlighed. Det vil sige, selvom du skal i fængsel, så kom i fængsel. Selvom du dør for sværdet, skal du dø for sværdet, så du har modet til at fordømme Frans som djævelens pave. De helliges udholdenhed og trofasthed er der, men det er smertefuldt for Gud og trist for os Guds børn. Den, der har ører at høre, lyt. Men ingen ser ud til at have ører. Alle præster er utro. De ødeleder og beder for deres paves vilje, er djævelens vilje, fordi det er djævelens pave. Og den kirkelige autoritet leder Guds flok for at fodre ulvene med krykker. De lokker sognebørn til at følge djævelens pave til helvede. Men sognebørnene ved det ikke. De er blevet dumme hunde, der leder efter et sted at sove. Ysaja 56, 10-11 anklager lederne af dets 10 vagter. En flok blinde mennesker, de er alle livløse. Alle hundene er dumme, kan ikke dø, de er vilde, ligger tynde, kan bare lide at sove doven. 11 frosende hunde, der aldrig bliver trætte af sig selv, de er hyrder, der er ligeglade, de går alle deres vej, hver med sin egen niche. 7 og tillod det at føre krig mod de hellige og overvinde dem, og har givet dem myndighed over alle klaner, folk, sprog og nationer. 8 og alle jordens indbyggere skulle tilbede det, enhver, som ikke fra verdens grundlæggelse er skrevet i livets bog om lammens, som blev slagtet. 9. De, der har ører, hør. 10. Skal i fængsel, gå i fængsel, den, der vil dø for sværdet, vil dø for sværdet. De helliges udholdenhed og trofasthed er der. Fordi ingen af præstedømmet er tro mod Guds kærlighed. Fordi de ikke havde nogen kærlighed til Gud, blev alle besejret, og så hele verden, hele kirken tilbeder dæmoner, og bring djævlen ind i dit hjerte. Kapitel 2.
Dette er den sande kirkes stemme af Peter den anden af Guds og moderens nye majsen, fører menneskeheden til det forjættede land med mælk og honning. Og hvis nogen lider, som ikke har fællesskab med kirken, denne sande Jesu kirke, grundlagt på grundlag af de 12 apostle, kan ikke frelse sjæle. Den tredje hemmelighed, Fatima, som Guds moder lærte at blive offentliggjort i 1960, Vatikanet skjulte den for offentligheden, og 10 år senere, indtil 2000, da den offentlige mening om den hellige stol fik vor frue til tavshed, så er det nye Vatikan offentliggjort, men meddelelsen mangler, og kardinal Josef Ratzinger, senere pave Benediktus 16, fejlfortolkede betydningen af det syn, moren havde givet kirken. Så i dag befalede vor frue sin nye majsen at bekendtgøre Fatimas hemmelighed. Det vil sige, at moren, som er sandhedens ånd, kommer, Helligånden er den tredje person, som Jesus sagde, ind 16:12, 12 jeg har meget mere at sige dig, men nu kan du ikke bære det. 13 men nære han kommer, som sandhedens æren, skal han føre eder i al sandhed, til han taler ikke af sig selv, men hvad han hører, vil han tale, og han skal forkynde jer, hvad der skal komme. Al sandhed, evigomfattende sandhed, er den perfekte sandhed, er mysteriet om den guddommelige treenighed, og er den anden Fatima-befaling blev givet af sandhedens ånd ved Fatima i 1917, til syn deres frelse. Gud ønsker at etablere verdensomspændende hengivenhed til Marias Immaculate Heart. Det vil sige, at moren, sandhedens ånd, viste sig for at lære folk at elske og tilbede Jesu hjerte. De skulle også elske og tilbede Marias ubesmittede hjerte. Men Vatikanet udfører ikke Guds ordre. Opret ikke verdensomspændende hengivenhed til Marias Immaculate Heart. Og sandhedens ånd vil forkynde for dig de kommende ting. Det vil sige, at moren viste sig for kirken og åbenbarede for kirken til, der skal komme. Og de ting skete. Ting der kommer er 1. En stor pest vil ramme menneskeheden i det årtusinde. Intet sted i verden vil leve i fred. Satan vil kontrollere den i den højeste position for at bestemme tingenes gang. Covid-epidemien falder over menneskeheden for at advare menneskeheden om ikke at elske og tilbede Gud, men at turde tilbede djævlen åbenlyst. Det vil sige, at Gud bruger døden til at minde folk om, at sjælen er udødelig. Vil blive straffet eller belønnet. 2. Det vil lykkes Satan at få fingrene i den højeste position i kirken. Det betyder, at Francisco klatrer op for at være djævelens pave. Og 9 ting mere at sige senere. Åbenbaringen er ikke forbi endnu, fordi på trods af at blive undervist i Bibelen, men børn forstår ikke, derfor åbenbarede moren for at forklare skrifterne mere tydeligt i bogen, med mine elskede præster, ja. Især som mor vil jeg advare dig om de alvorlige farer, der truer kirken i dag, fordi der udføres mange ondsindede angreb mod mig for at ødelægge mig. Del for at nå dette ultimative mål, fra jorden dukkede et tohornet udyr som et lam, for at støtte det sorte dyr, der rejste sig fra havet. Ikke ifølge Bibelen er lammet altid et offersymbol. Påsken er den blev lammet offret, og israelitterne tog blodet af fårene og smurte det på dørstolperne til deres huse for at undgå straf fra hele Egyptens befolkning. Hvert år minder den jødiske påske om denne begivenhed ved at slå et lam ihjel for at ofre og spise kød. På Kraniets bjerg ofrede Jesus Kristus sig selv for menneskehedens forløsning. Det er ham, der bliver påske og i sandhed Guds lam, som fjerner verdens synder. Dyret på hovedet har 2 horn som et lam. Præstedømmet er tæt knyttet til offersymbolet, de 2 horn. Ypperste præsten i det gamle testamente bar en hat med 2 horn. Kirkens biskopper bærer koniske hatte med 2 horn for at betegne det fulde præstedømme. Det sorte leopardlignende dyr repræsenterer murfloden, det ramlignende 2-hornede dyr, der betyder mure har infiltreret det indre af kirken, så at sige har mure været særligt udbredt blandt medlemmerne af hierarkiet. Frimurindtrængning i det indre af kirken forudsagde jeg dig i Fatima, da jeg meddelte dig, at Satan ville infiltrere den øvre kirke. Hvis murernes funktion er at føre sjæle til det evige helvede, at få dem til at tilbede falske guder, så har murernes mission et andet aspekt, som er at ødelægge Kristus og hans kirke, skabe et nyt idol, nemlig den falske Kristus og den falske kirke. 11. Og jeg så et andet dyr stige op af jorden, den har 2 horn som et lam, og den taler som en drage. Kapitel 3. Det vil sige, at kirken nu er en falsk kirke, pave Frans er djævelens pave. Det krævede, at dejen til messerne blev sendt fra Rom til andre steder, fordi den har blandet sig med urenheder og har kastet onde besværgelser, så de mennesker, der er faret vild, ikke har respekt for Gud og adlyder den, beder til hans vilje af djævelens pave, så vil sådanne mennesker blive holdt af onde ånder for evigt i fejltagelser. Ingen tilbagevenden og bliver nødt til at gå af helvede til med det.
Jesus gav kirken et budskab gennem profeten om at undervise om dette, og fokus annoncerede, at meddelelsen er 16 dateret 1. august 2020. Jesus lider for dig, hans kærlige datter. Min søn, min tid er kommet, mine kære børn, lyt til mig. Gå ikke i templet, børn, jeg er der ikke længere. Gå derhen, Satan er der, der er ikke flere forofre, bare urenheder, de har påført alle mulige ting og har gjort gudernes besværgelser. Du spiser ikke snavset, så tager det dig med til helvede. Børnene er blevet forhærdede. Mine børn, I beder kun konstant i erbødighed for min barmhjertighed og beder rosenkransen i erbødighed for jeres hellige mor. Opgiv alle de falske, midlertidige værtslige fornøjelser, det giver for at lokke mine børn væk. Bed konstant, børn, til faderen. Farens arbejde vil snart ske en dag, meget snart. Mine børn, hyrder tager sig af mine børn, som er blinde og ikke kan se, hvor får I jeres mel fra. Satan gav han videre til dig. Børn, hvordan ser I ikke? Mine børn er blinde, jeg kaldte vidnet fra jorden, sagde det, har evne til at skelne. Hvordan lærer du af min fars lære i de apokalyptiske skrifter fra endetiden? Du forstår det ikke, find ud af det. Kommunalunikær venligst omhyggeligt, er urenhedspulveret flyttet fra Satan. At være sig selv, forstår du det? Stop nu, bed konstant, fast og forfærdelig, forkast alt, bær altid en rosenkrans om halsen og et kors af statuen af din far, der blev korsfæstet for at redde dig. Gør det, tåbelige børn, og bliv det, børn, tag det ikke til hjertet. Børn, jeg sørger over jer, jeg vil redde jer, gør det nu, min fars tid er kommet, hans tid er kommet. Jeg er Herren Jesus Kristus, Guds søn, jeg er evigt til stede og ønsker ikke at miste dig. Jeg elsker jer, børn, det må jeg gøre for at få jer til at komme hjem til mig. Børn, gør hvad din far siger. Hvor himmelske fader bremser ikke længere, lad os gøre det med det samme resten af dagene, de korte dage. Skriv, jeg er din far og datter af Jomfru Maria, som elskede dig, stadig bad om at frelse dig, forbered dig nu, Herrens time er kommet. Jeg hylder mine tåbelige børn. Profeti i Åbenbaringen 18, 4-5, lad Guds folk holde sig væk. 4. Og jeg hørte en røst fra himlen sige, gå ud af hende, mit folk, at du ikke skal slutte dig til hende i hendes misgerning og bringe hendes ulykker over hende. 5. Til hendes misgerning er så høj som himlene, og Gud kom i hu de umenneskelige og uretfærdige ting, han havde gjort. O mit folk, kom ud af det. Kom ud af den Vatikanstad. Vi kommer ud af det syndige præstesystem, men vi er gudfrygtige børn. Vi er stadig i den sande katolske kirke grundlagt af Jesus og bliver hos os indtil verdens ende, at helvede ikke kan nedbrydes. Orfokus er moderens nye majsen, også Peter II sande repræsentant for Jesus, og også udgiveren af dette direktiv. Jesu hellige orden for den vietnamesiske kirke. Gennem profeten Maria. Meddelt af slaven af lyserød og blød kærlighed. Kære ærkebiskop Nguyen Thi Linh, præsident for den vietnamesiske bispekonference. Jeg er Maria Peter Giovanni Pham Van Can, født i 1947, en katolsk troende i Surimo Sogn, Bao Loc distriktet, Dalat bispedømme. I dag er det den 12. marts 2018. Jeg bryder den litterære kraft, også Mary Peter John, slavekærlighed pænt blød. Jeg vil gerne overbringe instruktionerne fra Jesus Kristus, grundlæggeren af den katolske kirke, til bispekonferencen i Vietnam via e-mail og video som følger. I dag den 11. marts 2018, klokken 3:15 jeg er Jesus Kristus, som døde på korset for at forløse dig. Jeg ringede til ærkebiskoppen for at læse om min præsentation. Det er et advarselstegn for den vietnamesiske kirke, at jeg i dag befaler den vietnamesiske kirke at komme ud af Vatikanet. Jeg håber, du hurtigt vil gøre, hvad jeg har sagt. Åbenbaringen 18, 4-5, og jeg hørte en røst fra himlen sige, gå ud af hende, mit folk, for at du ikke skal slutte dig til hendes uretfærdighed og bringe ulykke over hende. 5 for hendes synder, hendes skyld er hobet op, højt til himlen, og Gud har husket hendes umenneskelige og uretfærdige gerninger. Jesus Gud, kærlighedens konge, udsendt den 11. marts 2018. Vi er blevet undervist af moren, så vi bør adlyde, hjemme fremsige Herrens barmhjertighedsbøn, bønnen dyrebart blod og rosenkrans og hyppig åndelig bekendelse og åndelig fællesskab, uden at gå i kirke, ikke længere kontakt med præsten. Hvis vi er ulydige, vil vores sjæle gå til grunde. Herren er ved at komme for at dømme det stolte og syndige folk, omvende sig, faste og bod beder om Guds nåde. Dommedag kommer. Moren har kærligt lært,
at nogen foragter, hvis du er ulydig mod moren, skal både krop og sjæl betale for deres synder i helvedes ild. Vi er blevet undervist af moren, så vi bør adlyde, hjemme fremsige Herrens barmhjertighedsbøn, bønnen dyrebart blod og rosenkrans og hyppig åndelig bekendelse og åndelig fællesskab, uden at gå i kirke, ikke længere kontakt med præsten. Hvis vi er ulydige, vil vores sjæl gå til grunde. Herren er ved at komme for at dømme det stolte og syndige folk, omvende sig, faste og bod beder om Guds nåde. Dommedag kommer. Moren har kærligt lært, at nogen foragter, hvis du er ulydig mod moren, skal både krop og sjæl betale for deres synder i helvedes ild. Guds sande kirke. Forfatter Maria Peter John Hong, fanlitteratur. Slave kærlighed til Gud. Kapitel 1. Gud åbenbaret for Guds elskede børn. Mejsen vil bruge Guds mors kraft til at bringe hele menneskeheden tilbage til kærligheden til det gode. Mejsen vil bruge Guds mors kærlighed til at erobre og lede hele menneskeheden ind i kærlighed, lykke og glæde i kærlighedens velsignede land. Den nye mejsen vil lede menneskeheden gennem alle strabasser, torne, fare, sult, tørst og død, ved kraften af kærligheden til dronningen af himlen og jorden. Hvem er den nye mejsen? Sig venligst er Mary Peter, den unge kvinde af den litterære kraft. Slave kærlighed til Gud. I 2014 lærte Jesus profeten Maria vandetalte op midt i befællesskabet for at introducere mantraet for alle. Ja. Artiklerne skrevet af onkel på internettet af OK Jesus og Guds moder ledsagere har omvendt mange mennesker til Gud meget. For eksempel læste jeg, kongen læste. Bemærk, kraft har altid 3 absolute modstandere, og en af de 3 er en højtstående person, hvis side er ukendt, og en familiefar gør så ondt i mit hjerte, men det er ligeglad, for det er et gudsendt kors. Mit kors er et træ med en lille smule pigtråd påsat. Hvad angår mantraets kors, så er det blyhoveddæk, omviklet med pigtråd fra start til slut. Nu er foden af mantraet ødematøs, men så vil din hånd gøre ondt, og vil have svært ved at trække vejret, ude af stand til at trække vejret, så mange gange troede jeg, at jeg var død. Men det er ikke så let for en Gud at dø, Gud vil ikke lade dig dø. Fordi kun mantra kan hjælpe Gud med at udføre Guds arbejde. Opmærksomhed kombineret med absolut mor altid. Du skal også adlyde besværgelse. Det er præcis det ord, som Jesus lærte profeten Maria at sige midt i samfundet i bøn, at lade alle vide, hvem der har Guds ord og moderens ord, næsten når tiden kommer, alle, lyt til Guds profeti. Som Gud har sagt mange gange i meddelelserne givet i Guatemala. Fordi kun mantra kan hjælpe Gud til at gøre Guds gerninger. Opmærksomhed kombineret med absolut mor altid. Du skal også adlyde besværgelse. Når man spørger om mantraet, Jesus svarede profeten Maria og sagde, kraften kommer fra moren. Og Herrens ord åbenbarede menneskehedens børn. Den nye tids mejsen er dukket op blandt jer. En mejsen er den nye himmel, den nye jord, leder mine menneskebørn ind i det forjættede land og mælkens og honningens frugtbare land, hvorfra himlens og jordens dronning flyder. Jeg giver dig en ny mejsen, en mejsen udvalgt af himlens og jordens dronning, fordi det er sandhed af Guds mors tid til at redde menneskeheden. Det er den sidste gang, hvor Guds kærlighed skal modtages af menneskeheden fra Guds mors hjerte. Bemærk venligst, en ny tids mejsen er dukket op i blandt jer. En mejsen er en ny himmel, en ny jord, leder mine menneskebørn ind i det forjættede land, og et land frugtbart med mælk og honning, hvorfra dronningen af himlen og jorden flyder. Leder mine menneskebørn ind i det forjættede land. Og især brugte Jesus profeten til at bekendtgøre, at mantraet var den nye mejsen, som moren havde valgt. Ovenstående viser os, at mantraet er den nye mejsen, som moren har valgt. Hele menneskeheden vil blive frelst af dit folk, et folk, der er blevet udvalgt til et med det menneskelige hjerte, selvom det er lille, er elsket på alle måder af sin far. Fra en lille ting vil jeg få dig til at blive et stort hjerte, der gør alle 5 kontinenter og 4 have forbløffet. Jeg vælger kun, hvor jeg hælder den hellige ild, der er brændt stærkt. Uddrag fra encyklika, pavedømmets særlige budskab, når 28. Og når verden ser min sande repræsentant opdraget af mig til at regere denne lidende kirke, er Pedro Romano 2, den anden romerske, er den pave, som vil vogte sin hjort midt i mange smertefulde uroligheder, når byen bygget på de 7 høje vil blive ødelagt, og dommerens frygt vil dømme hans folk. Vatikanet vil blive ødelagt, fordi alle forbrydelserne af dens fejltagelser har gjort kirken til utugt, har forvandlet kirken til en stor hore og fortjener at blive dræbt, fordi Vatikanet har opgivet den sande Gud som sin forlovede, for at omfavne pseudoen Kristus, og for det burde Vatikanet straffes hårdt.
Hvem er den sande repræsentant for Gud, opdraget af Gud til at herske over denne lidende kirke? Please, det er også Guds mors nye majestæt. Jesu ord bekræftet gennem jomfruprofeten af Gud forkyndte mantraet Pedro Romano. Den 24. april 2020 lærte Jesus jomfruprofeten at informere mantraet om Guds vilje. Han er lederen af Guds hjort. Han skal lede Guds flok og lære Guds børn at recitere den hengivne bøn til Jesu Kristi dyrebare blod. Jesu ord bekræftet gennem den jomfruelige profet af Jesus forkyndte litteraturens mantra, 75 år gammel, Maria Peter, den 75 år gamle filantrop, er Pedro Romano 2, den sande repræsentant for Gud og Gud, opdraget til at regere denne lidende kirke. Kapitel 2. Den 21. juni 2017 gav vor frue ordre til kirken gennem profeten Mary Wayne Tinong, den nye majsen af vor frue annoncerede, siden den 21. juni 2017 har alle messer i hele verden tilhørt djævlen. Gå til åndelig bekendelse og åndelig fællesskab. Den 11. marts 2018 velsignede Herren Jesus bispekonferencen i Vietnam gennem profeten Mary Wayne Tinong. Jesus befalede onklen, der er en slave af Guds kærlighed, at skrive et dokument, der er det guddommelige dekret, der beordrer den vietnamesiske bispekonference til at trække sig fra Vatikanen. Den 24. april 2020 lærte Jesus jomfruprofeten at informere mantraet om Guds vilje. Han er lederen af Guds hjort. Han skal lede Guds flok og lære Guds børn at recitere den hengivne bøn til Jesu Kristi dyrebare blod. Jesu ord bekræftet gennem den jomfruelige profet af Jesus forkyndte mantraet om litterær kraft. Maria Peter, 1,75-årig filantrop, er Pedro Romano 2, er Petro 2, verdens sande repræsentant for Gud, oprejst af Gud til at herske over denne lidende kirke. Den 27. maj 2020 underviste Jesus kirken gennem sin profet. Herren sagde, at du skal gøre dette. Jeg er nødt til at møde dig, så jeg kan få modet til at poste det, så verden kan vide det. Gud sagde, jeg er meget ked af det på din vegne. Det betyder, at Gud sagde, at han skulle kontakte mantraet, men profeten meddelte, at han ikke talte til mantraet med det samme, men at Gud skulle minde ham om flere gange, før han talte til mantraet. Bør ikke sige, nogen er dumme. En herrens apostel prædiker bare, og herren og moren priste ham også som herrens apostel. Hvilket mod, våge martyrium, mere end pave Benediktus 16 og mine præster. Den 1. juni 2020 lærte Jesus kirken gennem profeten, at han sagde, mindfulness er Guds mors nye majestæt. Kapitel 3. Den 31. maj 2022 underviste Jesus i mantraet i Peter 2's egenskab om at forkynde 3 trosbekendelser om Jomfru Maria. Mary er en medforløser. Maria er formidleren af alle nåder. Maria er alle troendes protektor. 7. september 2022 tilføjede Jesus til vor frue litani efter verset kirkens mor af disse vers. Maria er englenes mor og menneskers mor. Moren er en medforløser. Maria er formidleren af alle nåder. Vor frue er alle troendes beskytter. Den 9. september 2022 lærte Jesus at forkynde. Den 14. september hvert år er dagen for 2 kærlige hjerters triumf. Og Herren lærte kirken at bede dagligt om hengivenhed til blod, det mest dyrebare blod. Hellige Herre Jesus Kristus og vor frue af alle nationer. 19. september 2022 afslørede vor frue opfyldelsen af det, hun profeterede i den mystiske by. Hendes budskab til nummer 36. Gud har lavet de troende sarte sønlige fromhed fortolke disse nådegaver. Ud fra hendes guddommelige moderskab. Der er mange læger, som har modtaget særlige oplysninger og åbenbaring om de utallige tjenester, Gud har skænket hende. Min allerhelligste søn ønskede at afsløre disse mystiske mysterier på det mest gunstige tidspunkt for kirken, uden at skulle stole på menneskelig fornuft og viden for at opdage. Det vil sige, at moren har givet sin nye majsen for at forstå, at Gud har lært kirken om trosbekendelser om moren, der er blevet undervist og skrevet i bøger, Bibelen og åbenbaringen af den mystiske by. Som Guds moder sagde, fortæl teologerne, ting om denne trosbekendelse kan findes i bøger. Jeg bringer ikke nye lærer, nu bringer jeg gamle idéer. Mor underviste 4. april 1954. 26. september 2022 klokken 3:15 lærte Jesus at rette sætningsgeni Herrens nåde. Far, forbarm dig over os og tilgiv os hele verdens synder. 16. oktober 2022. Klokken 3:30 gav Herren Jesus dekretet, ødelæg jordens fiskalter og brug ikke røgelse til at bøje sig for skabninger.
Røgelse tilhører djævlen. Ødelæg røgelseskarne på hellige steder. Brug ikke røgelse i liturgien. Og placer ikke billeder af engle eller helgener på alteret i Guds kirke. Helgentempler må ikke bede. At være opmærksom på en sønærs status og at vide gennem de helliges forbøn er at have et ydmygt hjerte. Gennem de helliges forbøn til at bede Gud om tjenester efter deres vilje, er det altid nødvendigt at bede sådan overalt. Der er ingen grund til at oprette helligdomme til de hellige for at bede, som om det var de helliges tempel. Erber kun de hellige, ikke de hellige. Tilbed kun at bede Guds treenighed og tilbed kun Guds mor. Lad os annullere helligdommen for de hellige. Gør dem til et hus for bøn og tilbedelse af Gud. Shakyamuni er et menneske, men buddhister ved, hvordan de skal respektere deres Gud mere end biskopper, der respekterer Gud, deres almægtige kærlighed, deres majestæt og majestæt. De tillader ikke at lave altre til forfædre, bedsteforældre, forældre er menneskelige. I samme retning som Buddha-alteret. For når de bøjer sig for Buddha, bøjer de sig også for bedsteforældre. De tillader ikke mennesket at være lig med Buddha. Hvorfor respekterer biskopper ikke deres Gud? Er det bare fordi du ikke elsker det? Kærlighed er glas, ingen briller er ikke kærlighed. Hvis du ikke elsker, er du blind. Ny blind til at lave forfædre alter for at tilbede dæmoner. Blindhed er værre for at tillade forfædre alter at blive lavet i samme retning og lidt under Guds alter. Ligner en Gud for mennesker fra helvede til dæmoner, tilbede det samme alter. Den 18. november 2022 underviste Jesus, barmhjertighedens og retfærdighedens konge, en kort bøn: Herre Jesus, Maria, den hellige Josef, den hellige Joachim og den hellige Anna, vi elsker dig, kære mor, kære helgener. Vær venlig at redde alle sjæle. Bed flere gange om dagen. Den 8. december 2022 lærte Jesus at recitere hilsen Maria som følger: Hilder Maria, fuld af nåde, Herren er med dig, velsignet er du blandt kvinder, og Jesus er dit liv. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vores døds time. Amen. 8. december 2022 kl. 12. Jesus helligede kun, for at udføre den anden Fatima-befaling, til syn deres frelse ønsker Gud at etablere verdensomspændende hengivenhed til Marias ubesmittede hjerte. Det vil sige, hvordan kirken af Berit har elsket Jesu hjerte, så lad os ære og elske moderens hjerte på samme måde. Det var også det, Jesus ville sige ved den sidste nadver, som apostlene ikke forstod. Og Herren befalede og lovede, ind 16, 12, 13, 12 jeg har meget mere at sige dig, men nu kan du ikke holde det ud. 13 men nære han kommer, som sandhedens æren, skal han føre eder i al sandhed, til han taler ikke af sig selv, men hvad han hører, vil han tale, og han skal forkynde jer, hvad der skal komme. Åbenbaringen af sandhedens ånd, som er kommet, bragte kirken i al sandhed. Al sandhed er total sandhed, er den absolute sandhed. Ja, at udføre den anden Fatima-befaling, til syn deres frelse ønsker Gud at etablere verdensomspændende hengivenhed til Marias ubesmittede hjerte. Den 22. december 2022 lærte Jesus at udbrede billedet af vor frue af nationerne og recitere vor frue af nationerne efter Helligåndens bøn. Og sig intentionen i ens bøn, før du siger rosenkransen og Herrens barmhjertighed. Intentionsbøn, når man siger rosenkransen og den guddommelige barmhjertighed, skal plet åbningsbøn. I Guds faders og Guds søndens og Gud Helligåndens navn. Amen. Bøn hensigt for denne rosenkrans. Bøn, jeg slutter mig til englene, de hellige i himlen, sjælene i skærsilden og alle de retfærdige på jorden i tidligere eller fremtidige messer og bønner, alle tårer, glæder, ofre og lidelser fra enhver sjæl, der har levet, lever og vil blive født. Jeg indvier alle med Marias sorgfulde hjerte ved foden af korset og tilbyder Jesus hele skabelsen, at bede om syndernes omvendelse, udfrielse af sjæle i skærsilden, helliggørelse af præster og religiøse, ønskerne fra Jesu og den velsignede mors 2 hellige hjerter, fred i verden, og giv dine hensigter navngiv. Prik, prik, prik. O Gud, må Gud give alle til at genkende og udføre hans nye budskaber. Vi takker Gud. Jeg tilbyder Gud alle ønsker, bed venligst for mig, må Gud give os at omvende os fra vores synder og elske dig mere og mere hver dag. Vi takker Gud. Vi tilbyder Satan til din nåde. Gud tilgiv os vores synder. Vi takker Gud. Vores far. Far, vi er Gud, som er i himlen og er med os. Vi beder om, at dit navn må herliggøres, at dit rige kommer, og at din vilje ske på jorden som i himlen. Giv os i dag vort daglige brød og tilgiv os vores synder, ligesom vi også tilgiver dem, der synder imod os. Lad os ikke falde i fristelse, frels os fra det onde. Amen. Denne bøn for faderen,
Moren underviste kirken gennem profeten Thomas Wayne Tanvide. Læs den venligst. Hilda Maria. Hilda Maria, fuld af nåde, Gud er med dig, velsignet er alle kvinder, og velsignet er Jesus, hendes livmors søn. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere nu og i vores dødstime. Amen. Den 21. februar 2023 kl. 2:10 lærte Jesus Peter 2 at bekendtgøre treenighedens mysterium. 5. marts 2023 kl. 15. Jesus udfører mirakler på 60 billeder af barmhjertighed, som Gud mirakuløst har vist 6 bygkorn på alteret i de ydmyge bedsteforældres familie i Aarhus Sogn, Herlige Stift. Nu udførte Herren det 3. mirakel i Maria Peters hus, som var som en slave af Guds kærlighed. Begivenheden, som Gud giver, er den lyserøde glorie på Herrens hoved og den lyserøde på kanten af det hvide lys fra prinsessens side. Mirakel betyder, pink er kærlighedens farve. Pink blandet med lilla betyder bodskærlighed, vidende kærlighed. Guds vilje ønsker at lære mennesker i verden at omvende sig fra deres synder for Guds kærlighed. Herre, forbarm dig at tilgive os så mange synder. Pris Herren Jesus Kristus. Tak Gud. Den 9. marts 2023 befalede Gud Peter 2 at bekendtgøre miraklet med Jesus, der græd på billedet af miraklet med 6 bygblomster givet af Gud klokken. 15. den 2. september 2016 ved Kantebakken ved Sognedøren, Herlige Stift. Den 16. april 2023 befalede Jesus Peter den 2. at proklamere verdens indvielsesdag til Jesu hellige hjerte og Marias hellige hjerte. Ved denne lejlighed vil jeg gerne tale til paven, som leder min flok på jorden i mit sted. Jeg ønsker at skabe og stærkt fremme bevægelsen af børns fagforening, Lille Sjæleherre, over hele verden. Indvig hele menneskeheden til Jesu og Marias hellige hjertes kærlighed. Hele menneskeheden er indviet til kærligheden til Jesu og Marias hellige hjerter, som helt sikkert vil være fyldt med Guds kærlighed. Resten af de uindvidede mennesker forhærder stadig deres hjerter. Jeg vil bruge hele menneskehedens ofre, dødsfald og bønner til at redde det. Jeg gentager, jeg ønsker at have en dag, hvor hele menneskeheden er dedikeret til kærligheden til Jesu og Marias 2 hjerter. Det var åbningsdagen for den kærlighedsære, der herskede i menneskeheden. Ja, min Gud, jeg vil gerne meddele, det er den 16. april 2023. 26. april 2023 bekendtgjorde Jesu dekret til kirken af Peter 2 klokken 3:30 den 26. april 2023 Jesus gav velsignelsen til Peter 2 annoncerede, annullerer oversættelsen af Bibelen er blevet rettet fejlen i gruppen af liturgiske timer, som den kirkelige myndighed sælger til lægfolket. I den sande Guds kirke bruges kun oversættelsen af Bibelen af præsten Wayne Nguyen, den vietnamesiske messianske linje. Men slet med den magiske bog. Samtidig fordømmer man som kætteri den såkaldte gave at tale i tunger i bogen 1K14 og afskaffer vers 2K11,2 og fordømmer den åndelige karismatiske fornyelsesbevægelse som kætteri. Den 1. maj 2023 befalede Helligånden Peter 2 at bekendtgøre, Jesus blev født om natten den 24. december 132. Led en korsfæstelse af døde den 9. april 165. Den 29. september 111 døde Guds moder og blev båret til himlen af Gud den 2. juli 181. Kapitel 4. Jesus lærte, husk, at den hellige moder og far er kirkens mor, og også din hellige moder. I afsløringen af den mystiske by lærer moderens formaning nummer 36. Mors besked. Mit barn, du spekulerer på, om en klog mand, der skriver mit livs hemmeligheder, er mere værdifuld. Nej, søn. Således kan man tilskrive det arbejde til sine intellektuelle. Jeg kan se, at du er det mindste, mest ubrugelige væsen, men du skal vide, at prestigen af den bog, du skriver her, afhænger ikke af det instrument, der har skrevet den, men af forfatteren, der er den højeste sandhed. Så enhver, der ikke tror på, hvad jeg skriver, vil ikke gøre mig noget, men mod mig, fordi de tvivler på mine ord. Jeg spekulerer også på, om de store mysterier, jeg har skrevet her, vil være utrolige. De, der har en ordentlig idé om moderens identitet, vil ikke finde det svært at tro. De vil opdage sammenhængen mellem gaverne, fortæller jeg, og Guds moderskab, som disse gaver er knyttet til. Hvis Gud har været generøs over for mange helgener, og han har behandlet sin mor mere specielt, er det så ikke mærkeligt. Den guddommelige mors værdighed tilhører en højere orden end nogen anden tænkelig, så hun gør alt for hendes skyld, som hører til hendes almagt, og afhænger af hendes mors evne til at modtage. Derfor håbede den nye mand sig op over hende den ene måde efter den anden,
Jo mere hun så, at hendes sjæl ikke havde nogen hindring for den nåde, hun gav, jo mere gav hun. Herren har tilladt de trofastes delikate hengivenhed at fortolke disse nådegaver fra hendes guddommelige moderskab. Der er mange læger, som har modtaget særlige oplysninger og åbenbaring om de utallige tjenester, Gud har skænket hende. Min allerhelligste søn ønskede at opdage disse mystiske mysterier på det mest gunstige tidspunkt for kirken, uden at skulle stole på menneskelig fornuft og viden for at opdage det. Den praktiske formaning til dig fra disse overvejelser er, at du skal deltage i den taknemmelighed af de fejringer, jeg fejrer, især årsdagen for min mors ubesmittede undfangelse af inkarnationen. Efter din mors eksempel skal du også takke Gud for dagen på din fødselsdag. Jeg ønsker, at du arbejder hårdt, indtil du har en dyd af ydmyghed og en englelig renhed. Takket være disse 2 dyder er Gud tilfreds med din taksigelse. Gud har tilladt de troendes delikate hengivenhed at fortolke disse nådegaver fra hendes guddommelige moderskab. Der er mange læger, som har modtaget særlige oplysninger og åbenbaring om de utallige tjenester, Gud har skænket hende. Min allerhelligste søn ønskede at afsløre disse mystiske mysterier på det mest gunstige tidspunkt for kirken, uden at skulle stole på menneskelig fornuft og viden for at opdage. Det vil sige, mit allerhelligste barn ønskede at afsløre disse mystiske mysterier på det mest gunstige tidspunkt for kirken. På et tidspunkt, der er mest gunstigt for kirken, hvilket betyder i dette øjeblik 21. februar 2023 kl. 2:10 lærer Jesus Peter den anden at bekendtgøre mysteriet om den treenige Gud. Det vil sige at forkynde mysteriet om muren, som er Helligånden, den tredje person i guddommen. Han er forsynet af helliggørende. Betydning: Jesus lærte Peter 2 at forkynde 3 trosbekendelser om muren, efter den guddommelige befaling givet af Jomfru Maria under en åbenbaring i Amsterdam, blev Holland fra 1945 til 1959 ikke udført af paverne Pio 12, tid 23, Paulus 6, Paulus 1, Paulus 2, Benedictus 16 og Francisco af 7 paver, men ingen gør det. Selvom vor frue også tydeligt lærte sig til teologerne, at til om denne trosbekendelse kan findes i bøger. Hun bragte ikke ny lære. Nu bringer hun den gamle tanke. Stop. Mor underviste den 4. april 1954. Jeg mener i bøger Guds hovedstad er mystisk, og i Bibelen har Gud lært at forkynde 3 trosbekendelser om moren. Mor Mary er en medforløser. Maria er formidleren af alle mødre. Maria er alle troendes protektor. Men Vatikanet forstår ikke at udføre ikke Guds ordre. Men Gud gav moderens majse en forståelse af Jesus befalede Peter 2 at forkynde disse 3 trosbekendelser. Så vi har set, at alle Jesu og moderens profetier er blevet opfyldt på den nye majse, som moren har valgt. Vi bøjer os for at takke Gud og Guds moder. Ja, Jomfru Maria dukkede op i Haarlem, Amsterdam, Holland fra 1945 til 1959. Maria, kirkens mor, har givet kirken en befaling fra Gud om at forkynde trosbekendelserne. Vor frue er en medforløser. Maria er formidleren af alle mødre. Vor frue er alle troendes beskytter. Corum Trix, mediatria advokat. Og åbenbaringen af vor frue i Amsterdam blev anerkendt af kirken den 31. maj 2002 efter 57 års efterforskning. Den 31. maj 2002 bekræftede den lokale biskop for bispedømmet Haarlem, Amsterdam, biskop Josef Marianus Pont, ægtheden af åbenbaringen af jomfruen af alle nationer, gennemgået og baseret på disse forslag, vidnesbyrd og udviklinger og derefter at have overvejet og teologisk overvejet alle disse begivenheder, er jeg kommet til den konklusion, at vor frue tilsyneladende af enhver nation i Amsterdam har en overnaturlig oprindelse. Jeg er overbevist om, at fruen af alle nationer kan hjælpe og vejlede os på den rigtige vej i denne farefulde tid, en ny vej især fyldt med Helligåndens nåde, fordi kun han er den eneste, der kan hele de store sår af vores tid. Guds vilje ønsker at frelse verden gennem formidling af Guds moder, kirkens mor. Alle nationer, hvis de ønsker at blive frelst fra alle katastrofer på sjæl og krop, må påkalde alle nationers dame. Vor frue har lært os, at vi hver dag skal bede nationernes frue. Nationernes dame sutra. Herre Jesus Kristus, søn af Gud Faderen. Send nu Herrens ånd ned på jorden. Lad Helligånden bo i hjerter af alle folkeslag, så de kan blive beskyttet mod forfald, ulykke og krig. Må vor frue af nationerne, Jomfru Maria for evigt jomfru, være vores advokat. Amen. Vatikanets kirkelige autoritet har anerkendt åbenbaringen af vor frue af alle nationer, men kodtagerne udførte ikke Guds ordre, forkyndte ikke disse trosbekendelser. Maria er medforløser,
formidler af alle måder alle troendes protekter. Skønt moren i Amsterdam klart lærte, at denne proklamation af Guds vilje skal ske straks, men de religiøse sekter har tilsidesat moderens ord og udførte ikke Guds hellige anvisninger. Da Frans blev djævelens pave, sagde han, mor nødforløsning er en fjollet ting. Selvom det guddommelige dekret blev givet af Guds profet som Guds moder, mor til sin kirke, bragt ned fra himlen, så gjorde moren det også klart sig til teologerne, at til om denne trosbekendelse kan findes i bøger. Jeg bringer ikke nye lærer. Nu bringer jeg gamle idéer. Mor underviste 4. april 1954. Del 3. Det er den vidende kirkes stemme. Vigtig åbenbaring. Treenighedens mysterium. Jesus åbenbarede. Far bekendte Guds kærlighed til menneskeheden. Mysteriet om den treenige Gud er ekstremt sublimt og mystisk. Ingen i verden forstår det, før jeg afslører det for dig. I århundreder har ingen været velsignet med oplysning, instruktion og viden om treenighedens mysterium. I dag lærer jeg dig om det mysterium. Denne åbenbaring er ikke for menneskeheden at forstå, men for menneskeheden at forstå, hvordan Guds vidunderlige kærlighed har elsket menneskeheden. Det er mysteriet om den guddommelige treenighed, som jeg åbenbarede for menneskeheden. Fra evighed har der kun været én Gud, men med uendelig kærlighed til menneskeheden satte Gud tronen til sig selv. Han sammenligner sig selv med et væsen og ønsker at være som et væsen, for at vise kærlighed. Med en Guds magt antog han status som en Guds søn. Det er det andet. Den anden person af faderen er også en Gud i samme natur og autoritet. Men i den inkarnerede søn trone har iført sig den menneskelige natur. Med den menneskelige natur gør sønnen tronen kun sin pligt såvel som den forståelse, som farens trone tillader. Således har tronen haft den rette position som Guds søn. Den menneskelige sjæl blev skabt på selve tronen. Når man tænker på menneskeheden for at skabe, elsker faderen menneskeheden som ham selv. Elsk som du elsker dig selv, så han tænkte på den anden person. Menneskeheden blev født, så der er 2 guddommelige troner. Eller rettere sagt, den anden trone kom ned på jorden og fik officielt status som et lavt menneske, så den menneskelige sjæl fra den anden trone ville blive løftet op og vasket i menneskeligt dyrebart blod. Således er hver menneskesjæl billedet af den anden person Gud, eller den anden person Gud i den sjæl. Faderen og sønnen er et, så kærligheden mellem far og søn er meget tæt. Den kærlighed kan ikke beskrives med ord. Som faderen elsker sig selv, elsker han også sønnen. Mere end det, du elsker din trone mere end dig selv, fordi du er menneskehedens sjæl, men også en person. Den kærlighed kommer fra den tredje person, så fra den anden og tredje person kan menneskeheden tydeligt forstå Guds kærlighed. Den tredje person er kærligheden mellem faderen og sønnen. Hvis sønnens trone er en eksisterende manifestation af faderens kærlighed til menneskeheden, så er den tredje person denne kærlighed. Derfor er det ikke en fornærmelse af Gud at sige, at den menneskelige sjæl er lige så stor som Gud selv. Faderen, når han tænker på menneskeheden, er den, der tænker på sønnen. Så sønnens trone og menneskeheden tænkes på samme tid i fartronen. Han elskede den menneskelige sjæl og tronen som sig selv. Fordi mennesker, der kender menneskeheden, altid begår fejl, er det kun den anden guddommelige person, der kan forløse menneskeheden. Og den anden person er også Gud. Så enhver menneskesjæl er Guds faders kærlighed. Barnet blev født for at udtrykke den kærlighed. Den tredje person er den kærlighed. Udtrykket for kærlighed og kærlighed er et, det vil sige, at anden og tredje person er en. Således er den tredje guddommelige person også kun én Gud. Mysteriet om den guddommelige treenighed er det store kærlighedsmysterium om Gud, som elsker menneskeheden. Derfor var det i den kommende dag ikke Gud, der brugte menneskeheden til at åbenbare sin herlighed. Men det er for at ære søndens trone, så søndens trone skal bære faderens herlighed. Og takket er det enhver menneskesjæl iklædt Guds herlighed. Det er mysteriet om Guds kærlighed, da han skabte menneskeheden i sin kærlighed. Den kærlighed i århundreder forstod menneskeheden ikke, så de afviste den. Menneskeheden har forrådt Guds kærlighed. Gud har klart forstået menneskets svagheder, fordi de er intet skabt i kærlighed. Gud elsker menneskeheden så højt, at han giver enhver frihed til at søge lykken, som han har givet. Den frihed har taget menneskeheden væk fra hans kærlighed, så det meste af menneskeheden i denne sidste tid har mistet opfattelsen af Gud i deres liv. Det er også Guds hensigt at bringe menneskeheden tilbage til kærligheden. Han vil ødelægge alt, hvad der er skabt af menneskets vilje, så han selv kan genopbygge det i sin kærlighed, fra mennesker til alt, planter til dyr, for at blive repareret ved kærligheden, som er Guds tredje person.
Omforme, rens alle onde pletter, så menneskeheden officielt kan komme ind i Guds kærlighed. Gå ind i den nye paradishag, ikke haven, som Adam og Eva har forurenet, men haven. Paradiset genoprettet af Gud for at bringe mennesker ind, så Guds kærlighed kan blive tilbagebetalt. At vende tilbage betyder kærlighed, der vender tilbage med kærlighed. Guds kærlighed er, menneskeheden vil leve igen i den samme kærlighed, som han skabte. Efter det andet komme vil menneskeheden helt tilhøre Gud. Hans kærlighed vendte tilbage til ham igen. På det tidspunkt var søndens trone der ikke længere, fordi søndens trone var legemliggørelsen af menneskeheden. Menneskeheden er vendt tilbage til den samme fartrone i kærlighed, så er den sønstrone afskaffet af fartronen, så treenigheden er forenet i kun én Gud med det eneste menneske, hans kærlighed. Far er kærlighedens Gud. Hvad med den tredje? Den treenige Gud er én. Treenighedens mysterium eksisterer kun, når Gud tænkte på at skabe menneskeheden. Menneskeheden er vendt tilbage til Gud, Guds kærlighed er vendt tilbage til Gud, så den tredje person er også forenet i en enkelt Gud i menneskeheden. Der er således kun én Gud, der hersker over folket. Gud lever i sin lykke, i menneskehedens hjerter og sjæle. I den nye himmel og nye jord er der kun én Gud, og alle er mennesker, eller rettere sagt, hele menneskeheden tilbeder og elsker kun én Gud. I alles hjerte er der ingen anden kærlighed, bortset fra Guds kærlighed til glæde og lykke. I det paradis vil det være min hellige mor, der skal herske over mit folk. Takket være hende er menneskeheden blevet forløst, så i Guds herlighed vil hun blive æret som dronningen af himmel og jord. Guds kærlighed kommer til menneskeheden gennem mor. Hele verden vil ære, prise og velsigne hende for evigt. Gud vil give mig sin absolute autoritet. Lad mig leve Guds folk i hans kærlighed. Jeg er en kærlighedens Gud, så når jeg åbenbarer mit hjerte for menneskeheden er tilbedet i Edens have, vil menneskeheden stadig tilbede mit hjerte, når der ikke længere er den anden guddommelige trone. Fars hjerte er et udtryk for faderens kærlighed. Da jeg åbenbarede mit hjerte for menneskeheden, for at menneskeheden skulle tilbede, ønskede jeg, at menneskeheden skulle indse Guds kærlighed til menneskeheden. Tilbede kærlig far hjerte af menneskeheden har tilbedt kærlighed Gud. Fra den kærlighed vil Guds kærlighed blive udgivet til menneskeheden, og treenigheden er ikke uden den anden guddommelige trone, men den anden person vender tilbage, for at forene sig i en Gud. Men den anden guddommelige trone lever stadig for evigt i menneskehedens hjerter. Gud har 3 personer, og treenigheden er også en Gud. Det er det store mysterium om Guds kærlighed til menneskeheden. Derfor, når jeg afslører treenighedens mysterium for menneskeheden, ønsker jeg, at menneskeheden skal forstå, hvordan jeg elsker dem. Gud faderen opgav sin guddommelige trone og påtog sig kød i en stilling som Guds søn, passende for de ringe. Han opgav både den høje stilling og den absolute autoritet som en herre over alle ting, for at ydmyge sig selv som et barn i livmoderen af et væsen, levede som et væsen, desuden var livet lavt, ved siden af hans mor og adoptivfar. Han lever på det rigtige niveau af et almindeligt barn med et dårligt liv. Uden at prædike udholdt han alle lidelser, strabasser, foragt, fjendskab, misundelse, had, jalousi uden et ord at klage. Han opfyldte stadig sin mission om at forløse menneskeheden, fordi han vidste, at menneskeheden ikke kunne blive frelst, hvis han ikke brugte sit eget liv til at forløse. Intet kan vaske menneskehedens synder væk, hvis dit blod ikke udgydes. Den smertefulde død og dyrebare blod er bevis på Guds kærlighed til menneskeheden. Det bevis er der stadig, hver dag på aldrene. Korset er også et tegn på Guds kærlighed til menneskeheden. Vær stille. Lad mig undslippe følelserne i mit hjerte for at elske dig. Slut dig til mig i mit hjerte, så du kan forstå, hvordan jeg elsker menneskeheden. Vær stille og lad kærligheden tage over. Jeg kan ikke dø endnu, men jeg besvimede bare af din fars kærlighed og fornøjelse. Det er den grænseløse lykke, at kun de, der lever i faderens kærlighed, kan nyde den lykke, der strømmer ud til alle i menneskeheden. Men hvor mange mennesker ønsker at åbne deres hjerter for at modtage den lykke, den glæde, den smukke kærlighed. Far er menneskehedens kærlighedsunivers. Hvor meget elsker jeg dig på grund af din svaghed. Jeg værner altid om den svaghed, så den ikke dør i min intense kærlighed. Tørst efter fars kærlighed er, at jeg har valgt mig en evig lykke, et liv fyldt med kærlighed, en fornøjelse i stor kærlighed. Det er mit sande liv i mit hjerte. Det er den lykke, som alle skal søge, må stræbe efter. Jeg har trukket verdslig lykke tilbage, så jeg i stedet kan udløse mit hjertes kærlighed til menneskeheden, så hele menneskeheden kan kende ønsket om evig lykke. Min lykke er netop, når jeg udløser al kærligheden i mit hjerte til menneskeheden. Det er den kærlighed, som faderen giver til menneskeheden. Gud faderen ærer sønnen, at han vil iklæde sønnen sin herlighed.
Menneskeheden erkender, at sønnen er faderens kærlighed til menneskeheden. Så da jeg iførte mig min søns herlighed, var det faderen, der gav sin herlighed til enhver menneskesjæl, så hele menneskeheden kan nyde den i sin søns kærlighed. Efter dagens komme blev de tre personer forenet til en herre, faderen. Så menneskeheden bruger ikke længere den åndelige føde af kroppen og blodet af farens dyrebare juveler i den mystiske eukaristien. Den mystiske eukaristi forbliver et kærlighedens sakramente frem for alt kærlighed. Det er den mest intime forening mellem Guds kærlighed, så Gud og skabningen skaber en lidenskabelig kærlighed. Den mystiske eukaristien er også et vidne om Guds kærlighed til menneskeheden, for altid at minde menneskeheden om, at Gud elskede menneskeheden så meget, at han døde for den kærlighed, og også for kærligheden. Med det grænseløse mærke bragte han sit eget kød og blod som føde af nære menneskehedens sjæle. Den kærlighed bragte menneskeheden ind i hans herlighed. Lad os nu vende tilbage til treenighedens mysterium. Gud har tre personer, faderen, sønnen og den guddommelige. Faderen, fordi han elsker menneskeheden så højt, har klædt sig i en anden person for at vise den kærlighed. Det er Guds søn. Guds søn blev skabt på farens trone samtidig med den menneskelige skabelse, så sønnen og menneskets trone bliver et i faderens kærlighed. Sønnen er farens billede. Menneskeheden er også billedet af fartronen, eller begge er kærligheden til skabertronen. Far og søn er en Gud, også Gud. Den tredje person er dannet mellem far og søn. Det er faderens kærlighed, der elsker barnet, og sønnen, der gengælder faderens kærlighed. Den uendelige kærlighed mellem far og søn er den guddommelige tredje person. Den guddommelige tredje person er med menneskeheden. Han er også en Gud. Han går ind i alle menneskelige hjerter. Han er aktiv i menneskeheden for at lade folk kende Gud. Kærlighed gør det hele. Han er Guds kærlighed. Han vil reinkarnere alle menneskelige sjæle i ham. Han er styrken, freden, lykken, glæden, visdommen, lyset, den smukke kærlighedssandhed i enhver menneskesjæl. Han er alt. Fordi han er kærlighed Gud. Jeg ønsker, at menneskeheden skal tilbede ham, invitere ham til at lade ham tage kontrol over menneskehedens sjæle. Jeg ønsker, at menneskeheden skal kende ham. Den guddommelige tredje person er også guddommelig kærlighed, som er Gud selv. Uden ham vender alt tilbage til intethed, forvirring, død, lidelse, jalousi, had, misundelse, splittelse. Menneskeheden er i dag opslugt af krige, splittelse og had, også fordi de ikke kender ham, ikke har inviteret ham til at være deres sjæls herre, ikke har samarbejdet med ham i liv, gerninger og tanker. Kærlighed er lagt fra det menneskelige hjerte, så det menneskelige hjerte bliver mørkt og smertefuldt. Jeg opfordrer alle mennesker til at invitere Helligånden til at bo i deres hjerter, så Guds tredje person kan genskabe deres sjæle i kærlighed. Sjælen, i hvilken han hersker. Gud er kærlighed, kærlighed er Gud, men den tredje person har forenet sig til en. Guds kærlighed kommer stadig til udtryk i menneskeheden gennem den hellige mor og far. Absolut autoritet og kærlighed er blevet givet af Gud til mor Maria, Guds mor og menneskehedens mor, med hvem Gud altid er med hende. I moren er der alle tre guddommelige personer. Hvordan kan du forstå det vidunderlige mysterium om Guds kærlighed, når jeg ikke har åbenbaret det for dig? De tre personer forenes for at danne én Gud, så er der i moderens livmor, i moderens hjerte, alle tre personer. Da englen bekendtgjorde, at sønnens trone var inkarneret i moderens mave, modtog moren i det øjeblik både far og søns trone. Fordi barnet blev født af faderen, elskede faderen og sønnen hinanden. I moderens mave regerede alle tre guddommelige personer, selvom moren kun fødte den anden person Gud, så menneskeheden fra den anden trone kunne blive reddet. Ligesom menneskeheden er forenet med Gud i den eukaristiske kærlighedssakramente, sådan er jeg forenet i treenigheden. Desuden, fordi jeg er Guds mor, er jeg velsignet til at bære Gud i mit liv, i mit hjerte. Derfor forenede Gud sig med sin mor i sin kærlighed, så han gav sin autoritet til sin mor til at hyrde menneskeheden i sin kærlighed. Da Gud ærede hendes mor på tronen som dronning af himmel og jord, anerkendte Gud implicit hendes autoritet over menneskeheden og lod hele menneskeheden underkaste sig Guds absolute autoritet i hende. Jeg vil tage mig af folket i stedet for Gud, så gennem Guds kærlighed i mit hjerte, vil menneskeheden blive fyldt med nåde og kærlighed. Menneskeheden vil blive taget hånd om, pleje, undervise og kærtegne Marias moderlige hjerte. Løbetørfer, /punktum. Menneskets mysterium eller mysteriet om den guddommelige treenighed. Jesus åbenbarede. Ja, Guds kærlighed er så mærkelig, at alle mennesker selv ikke kan fatte den, medmindre jeg åbenbarer den for dig.
Åbenbaringen af Guds endelige kærlighed til menneskeheden er afslutningen på en æra med forløsning, for Guds kærlighed skal forstås og gengældes af hele menneskeheden. Ind i en anden æra hersker kærlighedens æra over alle skabninger. Generelt er alle ting i himlen og jorden tilbage med en enkelt, ren, fuldkommen kærlighed til Gud, der regerer. Det er en æra af fred, glæde og kærlighed. Det er Guds rige, der kommer over jorden, så både på jorden og i himlen kan blive fyldt med Guds herlighed. Hele menneskeheden må helt sikkert blive overrasket, når jeg siger, at menneskeheden er et mysterium med Guds kærlighed. Ja, det er et vidunderligt mysterium, som Gud har givet menneskeheden. Først og fremmest vil jeg tale om den tredje person af guddommen. I mysteriet om den guddommelige treenighed er der ingen adskillelse og splittelse, fordi faderen er sønnen, og sønnen er også fra faderen. Faderen og sønnen er af samme natur. Da Gud fader skabte himlen og jorden og alle ting, havde han en anden trone, og den anden person blev sat på tronen for at leve med mennesker, i mennesker og for menneskeheden. Den anden person kommer fra farens trone, så kærligheden mellem far og søn er krystalliseringen af den guddommelige tredje person. Så den tredje person i guddommen er kærlighed. Den kærlighed er krystalliseringen af den guddommelige natur og den menneskelige natur i anden person. Som faderen elsker sig selv, elsker han også sønnen i sønnens menneskelige natur. Det er i den kærlighed, at den tredje guddommelige person virker stærkt i sønnen, så den tredje guddommelige person med den samme kærlighed har bragt liv til den anden trone til forløsning og opstandelse. Opstandelsen af den forløsende anden person skyldes farens genopstand med kærlighed til sin søn. Den kærlighed er den guddommelige treenighed. Derfor er den guddommelige tredje person kærlighed. Livet er den intime forening mellem far og søn, så far og søn aldrig kan skilles, selvom børn har fået menneskelig status og lever i verden. Kærligheden har altid holdt dig i den ene guddommelige natur og hellig som faderen, det vil sige, ligesom faderen, bliver sønnen også et. Jeg kom til verden og levede som en mand i verden og for verden. Kærlighed er en tredje persons Gud, der også lever som et barn i verden, i menneskers hjerter. Hvor den anden person er der fartronen og den guddommelige trone, fordi far og søns trone er et, og kærligheden mellem far og søn forlader aldrig hinanden. Så når sønnens trone er et sted, er der den tredje trone. Den tredje person er kærligheden. Livet er den intime forening mellem far og søn, så treenigheden kommer til at regere alle steder, hvor den tredje person er. Den anden person forløser menneskeheden i sit dyrebare blod. Han brugte sig selv til at bo i menneskehedens sjæle. Derfor, når han bor i den menneskelige sjæl ved at gemme sig i form af brød og vin, er han blevet et i menneskets sjæl, krop og hjerte. Han bor der, så guddommen er kærligheden. Livet er den intime forening mellem far og søn i menneskelige sjæle. Den tredje person er også genfødsel for hver sjæl. Uden den guddommelige treenighed i hver sjæl er den sjæl blevet mørk på grund af tabet af liv. Kærlighed er endda foreningen mellem faderen og sønnen i den sjæl. Den tredje person er stærkt aktiv i hele universet, himlen og jorden, alle ting og planter. Fordi himlen og jorden alle ting lever på grund af den kærlighed. Hvor som helst skal alt uden kærlighed vende tilbage til intetheden. Menneskeheden blev skabt med kærlighed, i kærlighed og med kærlighed til Gud, er et menneske, der har levet af kærlighed, i kærlighed og med kærlighed. Kærlighed er menneskeliv. Derfor er mysteriet om den guddommelige treenighed også et menneskeligt mysterium. Menneskeslægten er rejst op af den tredje person, eller den tredje person er til stede på den guddommelige trone for menneskeheden, af mennesker og i mennesker. Bliv ikke overrasket, når jeg siger, at den treenige Gud eksisterer for menneskets og menneskets skyld. Havde det ikke været for skabelsen af mennesket, ville der ikke have været en guddommelig tredje person i menneskeheden. Hvis det ikke var for at elske mennesker så mærkeligt, ville mennesker ikke eksistere i universet. Hvis der ikke var nogen mennesker i universet, ville al Guds kærlighed ikke være blevet åbenbaret. Med andre ord, tro mod det menneskelige sprog, skaber kærlighed mennesket, så mennesket lever i den kærlighed, og den kærlighed kan udtrykkes til menneskeheden, af menneskeheden og i menneskeheden. Mennesker kan ikke forstå, at kærlighed har elsket dem så meget, og på grund af sådan kærlighed er Gud fast besluttet på at bringe menneskeheden tilbage med sig. Helligånden er kærlighed, der virker kraftfuldt i alle menneskers sjæle. Han genskaber det tabte. Han fornyer al ondskab, synd og uværdighed for at bringe den skabte Guds renhed og fuldkommenhed tilbage. Han har genoplevet den anden person til livet. Der er kærlighed i alle menneskelige sjæle. Der er ikke en person i verden, der ikke er styret af ham, med sig selv, for ham og i ham, men hver af den menneskelige race. Født. Derfor, uanset hvem han er, uanset hvilken nationalitet han er,
Hvor grim eller smuk han er der nogen, der regerer, og alle er skabt ved Guds vilje. Forskellen mellem stemmen, hudfarven og hver persons kvaliteter er forskellig, men hele menneskehedens sjæle er de samme, lige i alle henseender, på grund af en kærlighed, hverken mere eller mindre, af Gud. Guds kærlighed og Helligånden er ét. Derfor er der i hver menneskesjæl kun én Gud på arbejde. Helligånden er Guds kærlighed, lys, liv, fred, glæde, lykke, sandhed og evig sandhed. Helligånden vil lede mennesker til perfektion og perfektion. Helligånden vil lede mennesket til absolut hellighed, til at blive et i Gud, for at komme foran hans majestæt. Gud er Guds kærlighed, vil have en stærk tiltrækning til menneskeheden. Kærlighed vil blive stærkt tiltrukket af kærlighed. Det, der er skabt af Gud, vil blive returneret til Gud, så de kan leve evigt i lykke, glæde og lang levetid. Hvilken, der fornægter din kærlighed, de vil for evigt græde og skære tænder i mørke og smerte. Gud er barmhjertighed eller barmhjertighed, han vil ikke straffe alle dem, der afviser ham i det evige helvede, men efter hans fortjenester af liv på jorden. Hvis en sjæl stadig elsker dig, anerkender dig som himmelens og jordens herre, men begår en synd på grund af svaghed, vil den blive straffet i skærsilden for at zone for den synd. Tværtimod vil en sjæl, der har tilbedt Gud, har kendt læren, kender Guds kærlighed og alligevel resolut afviser den på grund af stolthed, modtage en evig dom. Men Gud genovervejer os, om han omvender sig i sit livs sidste øjeblik. I dagens verden breder bølgen af ateisme sig over det hele. Ikke alle ateister er mennesker, der ikke kender Gud. De kendte Gud, men af stolthed afviste de ham. Fornægt ham med universets mesters absolute autoritet. Lad dem tage dem op. Lave en revolution i menneskelivet. Pointen er, at de ønsker, at alle i verden skal ære dem som talentfulde mennesker. De troede, at de ville vende op og ned på menneskelivet med deres onde opfindelser. De troede, at de ville regere verden på grund af den ondskab. Gud har tilladt dem at bruge det, han har givet dem, og lavet dem frie til at udvikle disse under. Det er ikke sådan, at Gud ikke elskede menneskeheden. Ifølge menneskets ræsonnementer dom vil Gud dømme ham på dagen for dets komme. Folk vil gerne være stolte, stolte, stolte. Det er grunden til, at folk går væk fra Guds kærlighed. De ønsker at hæve dem til Guds niveau med den viden, han har givet dem. Denne viden brugte de ikke til at tjene Gud blandt mennesker, men brugte den til at underlægge mennesker sig selv, så Gud ville blive kastet ud af menneskers hjerter. Det var en stor fornærmelse mod deres Gud. Alligevel tilgiver Gud dem stadig, hvis de omvender sig. Helligånden oplyser og leder dem tilbage til Gud ved klart at vise dem menneskehedens magtesløshed over for Guds højeste autoritet og almægtige magt. Ved denne lejlighed vil jeg gerne tale til paven, som leder min flok på jorden i mit sted. Jeg ønsker at skabe og stærkt fremme bevægelsen af børns fagforening, Lille Sjæle over hele verden. Indvig hele menneskeheden til Jesu kærlighed. Hele menneskeheden er indviet til Jesu kærlighed, som helt sikkert vil være fyldt med Guds kærlighed. Resten af de uindvidede mennesker forhærder stadig deres hjerter. Jeg vil bruge hele menneskehedens ofre, dødsfald og bønner til at redde det. Jeg gentager, jeg ønsker en dag, at hele menneskeheden skal være dedikeret til kærligheden til 2 Jesus-hjerter. Det var åbningsdagen for den kærlighedsære, der herskede i menneskeheden. Min søn, kærlighed vil overvælde dit land en dag, hvor kærligheden vil udslette al forurening og ondskab fra dit land. Min kraft kan blive åbenbaret på den dag, i det elendige land, for alle stemmer til at anerkende den kærlighed, jeg giver til mine smertefulde små mennesker, men ikke mindre kærlighed og omsorg, tillid til Gud. Jeg lader ingen, nogen nation, blive skuffet, fordi jeg tog mig mit træ. Når jeg udtrykker det løfte, vil jeg først bringe fred, glæde og kærlighed til dit land. De ord, jeg underviser i dag, skal nå frem til paven på den dag og det tidspunkt, han har fastsat. Med brændende kærlighed og fast håb vil han opfylde min fars ønsker. Herren Jesus åbenbarede. Uddrag fra Revelation of Vietnam.